Hej. Vi har lige lavet en lille video om, hvordan vi bruger airconditionmaskinen. Der er selvfølgelig nogle ting, vi lige skal tage højde for først. Vi har sat 220 volt til den, og når vi så skal have den startet, så drejer vi lige på den røde knap her, og der vil komme lys i lampen. Det airconditionmaskinen den kan gøre her, det er, at vi kan tappe kølemiddel af, vi kan lave en vakuumtest på den, og vi kan lave en påfyldning. Når vi skal tømme airconditionen for at vide, hvor meget kølemiddel der er på bilen, jamen så skal vi have sat vores højtryksslange og vores lavtryksslange til. Når vi nu har gjort det, jamen så er det lige nogle andre ting, vi skal have taget højde for her. Vi skal have åbnet ventilen nummer 1, der sidder her, og vi skal åbne ventil nummer 2, og til sidst nummer 3. Så sætter vi maskinen i gang med at tømme bilens aircondition, og vi har måleblæret her, der viser, hvor meget vi tager af. Og så skal vi selvfølgelig lige finde ud af, hvor meget skal der være på bilen. Der kan vi slå op på autodata eller tolerancedata. Hvis nu at bilen har haft en skade, eller det har været utæt anlægget her, jamen så skal vi have suget vakuum på den. Fordi det har den uheldige egenskab, at der vil komme fugt i den. Hvis vi skal suge vakuum, jamen så bruger vi denne knap her, og så starter den ellers pumpen op, der sidder hernede, og så suger den fugten ud af anlægget. Når vi så er kommet så langt, at vi har gjort det, jamen så skal vi til at have lavet en påfyldning på den. Jamen så lukker vi alle de andre ventiler her igen. Vi åbner 1'eren og 2'eren, og så har vi ellers den sidste knap hernede, det er håndtag nummer 6. Og siger den så, at vi skal have 600 gram på alt i alt, jamen viser den, vi har den på 800 her, så åbner vi simpelthen håndtagen her, indtil vi kommer ned på 200. Så har vi lavet et eftersyn